Jetzt gesehen. Hej venner, yes, i dag er der en lille smule stress på, fordi jeg har sindssygt meget på programmet. Lige om lidt, der skal jeg simpelthen mødes med Anton og Oscar, fordi vi skal ud og løbe. Jeg har arrangeret et løb, hvor vi skal ud og give den gas og løbe rundt i Helsingør og have det for nice. Og så senere, der skal vi til The Voice med alle mulige YouTuber og hygge og alt muligt. Men jeg skal lige have noget løbetøj på, fordi jeg skal mødes med drengene om 10 minutter. Jeg skal bare lige, for kæft. Mor, hvor er mine løbebukser? Jamen jeg skal mødes med Oscar og Anton lige om lidt. Jeg smutter mig, vi ses. Hej. Jeg skal mødes med drengene lige her ved en spejderhytte. Ej. Kæft, jeg glæder mig til, vi skal ud og løbe, mand. Yes. Skal du være her? Vi har aftalt, at vi skal mødes herinde. Og de er ikke kommet endnu. Jeg ringer lige, hvad der sker. Da-da-da. Vi har lejerbål her. Der er faktisk en ting, jeg har glemt at fortælle. Det her, det er min gamle spejderhytte. Så ved I det. Ah, nu har jeg ventet længe nok. Hvor fanden bliver det af, mand? Det er endda mig, der kom for sent. Jeg ringer lige til dem. Der er mange, der spørger, hvor meget vi skal løbe. Jeg tror, vi skal løbe 6 km eller sådan noget. Jeg håber da, at I kender spejderhytten. Anton har faktisk også selv gået i spejderhytten, så det burde de gøre. Yes, it is. It's a magic moment. Jeg ved ikke lige, hvad det er, de laver. Altså jeg er klar på run nu. Jeg er klar på løb. Det er fandme mærkeligt, altså det er som om de har glemt det i dag. Skal de se. Det er sådan noget, der er fucking ærger. Det er sådan noget, der pisser mig af. Hvis folk ikke har styr på aftaler, så der synes jeg virkelig, der er folk lave. Og skal jeg lagt en snap ud for 5 minutter siden. Og mig og Anton, vi skal ned, og jeg tror, vi skal have noget morgenmad eller sådan. Så det bliver ikke. Det bliver lækkert. Og det der, det magter jeg for real. Det der, det pisser mig fuldstændig af. Så må jeg bare løbe, altså. Eller man lige gamle mænd, du. For satan. Det er så underligt, hvor drengene er. Jeg har lige været over ledet hjemme hos Anton, og der er de ikke. Jeg ved det ikke. Det er bare, fordi det er et dårligt stil, ikke? Har du set Anton og Oscar? Nej. Du ved ikke. Prøv at høre, drengene, de har bailet mig. For satan, det var ikke så godt. Vi skal ud og løbe. Ja. Du ved ikke, hvor de er? Nej. Satan. Skal jeg løbe med dig? Okay, så løb Johannes lige lidt med her. Ja, jeg synes det ikke nu. Hvad? Jeg synes det ikke. Drenge! Anton! Undskyld mig, men hvad fuck laver I, mand? Hvad er det, I laver? Har du ikke sagt til ham, at vi ikke kan løbe? Nej. Har du taget ud og løbe alene? Hvorfor har I ikke skrevet til mig, at ikke dukker op, mand? Du er helt svedig. Jamen, I må godt få et billede. Bare kom ind. Er I klar over, at de der drenge, de ikke gider løbe? Skal vi tage et billede først? Jeg skal ikke være med. Men det skal jeg ikke. Det er fucking dårligt stil, Oscar. Og det ved du også, Oscar. Nej, hold nu kæft. Det er fucking dårligt stil. Nej, det er det ikke. Hvorfor siger I så ikke til mig, okay, Albert, vi skal ikke mødes ved spejderhytten alligevel? Jamen, det er fordi, at han sagde, at I har aftalt, at, eller altså, jeg troede, han havde sagt, at vi ikke skulle løbe. Skal du ikke så spyt? Jeg magter det ikke. Det er bare, man prøver, er du klar, hvor fucking dårligt stil det er? Smil! Albert, lukter. Fy for helvede, Albert. Vil du med, med eller vil I ikke med? Hvorfor skal I ikke med? Fordi det er ulækkert, og det er lørdag, vi sidder og hygger os. Men fair, så går jeg bare ud og løber. Kæft, mand, hvor er det tavligt, det der. Det er sådan noget, der gør mig pis sur, mand. Så må jeg bare løbe. Så er jeg kommet hjem. Kæft, det er varmt, da jeg løb på, mand. Nu skal jeg bare lige op og have et bad. Så tror jeg, jeg smutter tilbage til drengene senere, hvor Armin og Rasmus og sådan noget kommer. Og så skal vi hygge og til The Voice. Åh, ja, nogle slikke hunde, ja. Jeg kom i tøjet, og jeg skal afsted til drengene. Men altså, så fik jeg da i hvert fald lige en løbetur, kan jeg love for, mand. Men prøv at høre, det er godt at få noget motion. Jeg skulle lige til at tage cyklen, og så er drengene åbenbart kommet. Hvad sagde jeg til drenge? Hvad så?
Drenge? Hvad så? Hvad så? Finder fælder over til København, ikke? Ej, dreng, hallo? Ja! For satan. Så skal jeg løbe igen. Hold da kæft, jeg får løbet i dag, mand. Må jeg komme med, eller hvad? Hvad? Bag i. Din fede røv, hvad laver du? Du fylder mig meget. Så noget vi... Din bil, Rasmus. Det er sgu min bil. I halvandet døgn nu. Vi tager parkere. Du er ikke så god til at parkere, Ralle. Jeg er så dårlig til det. Bilen der var ikke så meget plads, når alt der sidder. Jeg skulle til at sige, at det ikke er dårligt at smile. Er vi ready? Er vi klar til det voice, Ralle? Står I, hvorfor vi havde ikke aftalt, at du skulle med? Nå, men I sagde, at Armin og Rasmus kom senere, mand. Vi kører bare forbi for... Har du fået beskrivet, at du skal være på den røde løber? Ja, de siger også, at jeg skal være... Vi skal alle sammen være på den røde løber. Jeg er fucking træt af, at han hele tiden skal komme med det der kamera. Ja. Så alle sammen, som i os, ikke dig. Jeg tror, du skal være i publikum der, i den der endercirkel, og stå der og danse. Jeg skrev til The Boys. Og bedte om, du ikke skulle have nogen billet. Så jeg må godt komme med? Du må ikke komme med. Du skrev, jeg ikke skulle have en billet. Så du har ikke nogen billet. Så du må ikke komme med. Men jeg har hørt om, du skal være baggrundsdanser på Gulddreng. Skal jeg det? Ja. Så kan det godt være, at jeg skal med alligevel, og så finder vi ud af, hvad der sker derinde. Ja, du skal stå blandt publikum indtil da. Hvorfor er din blog så fake egentlig? Er du klar, at jeg har været ude at løbe hele dagen, Ralle? Ej, nu stopper fordi du med de her kamera! Og prøv at høre, Oscar, dem de gad ikke løbe. Du har taget med, havde det ikke? Det er Alberts run. Det er Alberts løb. Vi gad godt, vi vidste bare ikke, du skulle ud og løbe. Ja, kan vi... Men du har... Anton sagde jo... Hvad er det, du siger? Hvad skal jeg? Du skal bare holde din kæft. Hvorfor? Fordi du er røv irriterende. Okay. Ah, okay. Slap af, du for sjov. Jeg kan godt lide. Jeg er den eneste, der kan lide dig. Er det det? Ja, det var bare, jeg skulle bare spille skuespil, jeg kan godt lide. Nå, så jeg det bare... Jeg lige sagde det, ikke? Det var ikke rigtigt. Det er bare, så de andre får sådan lidt... Ligesom i Tony på udebane, de tror også, at det er ægte, at jeg hader Anton, og jeg er så ond i virkeligheden. Men det gør det slet ikke. Nej, det kunne jeg mærke, nu fik jeg da lige helt skidt. Rasmus er slet ikke så ond i virkeligheden, men han er så lav i virkeligheden. Ja, nej, det er ikke... Jo, det er også skuespil. Det er, okay, det er skuespil. Det er det. Det var din hat, du lige for at købe mig til jokeren, fordi det var skarret op i munden. Det var sådan her. Ja. Så, yes, det er godt. Hej. Hej. Nej. Lad Armin være. Kom her. Yeah. Ja. Ah, nej, kom her. Hallo, du sparkede mig lige i hovedet. Nej, jeg gjorde ikke. Hvad hedder du? Otto. Otto. Det er Otto. Anton, han ser fandme gay ud, men Albert, jeg ved fandme ikke, hvad du ligner. Du ligner sådan en fra en julekalender. Prøv at kig, Det er fedt at være kendt. Du er ikke kendt, det er Anton, der er kendt. Oscar, lad ham være, mand. Nej, det var dejligt, at du masserede mig. Nå. Jeg kan godt, jeg tænder på smerte. Oscar. Hvad så? Du vil ikke mere op og have trampolin? Jo. Ja, kan så, kan du starter. Jeg ved ikke helt, nej, jeg tror det er bedst, du starter. Jamen, jeg vil gerne se dig lave en baglæns salto. Han laver baglæns salto. 3, 2, 1, nu. Ej, det kan jeg ikke, Oscar. Ja, wow. Sådan, mand. Men det er først 16:45, vi skal bære. Den er 3 år. Ja. Så skal vi. Ej, men vi kunne også tage den, der går lige. Kan du binde den her? Skal jeg binde den her? Ja. Ej, kan du ikke gøre det, Anton? Anton og mig har været spejder, Armin. Er det? Ja. Mm. Nå, det har jeg været. Jeg har været i 3 år, han har været 6 år. 6 år? Ja, 6 år spejder, du. Men nu er det lige Anton, der binder, fordi han er lige... En sløjfe. Mm. Hvad glæder du dig mest til, Armin? Få tage et billede med Albert på den røde løber. Men... Kommer LOC? Ja, han skal spille. Oscar, så ved vi jo godt, hvem der skal være bagdanser. Ja. Der er mig. Nu skal vi simpelthen ned og tage toget, og så skal vi ind på Splay-kontoret, hvor vi skal hygge sammen med Ralle og drikke nogle børnesodavand. Eller voksensodavand. Voksensodavand. Og Armin, han har simpelthen fået guldtuben-tøjet på. Det er guldtuben-tøjet. Er det ikke det? Oh, hej. Hej. Det er Antons onkel. Så er vi sat på vej til... Hvad skal du have på til guldtuben? Det der, siger jeg. Det er mit. Ja. Ej, du kan godt sige det, Armin. Hvad? Sig det lige til mig. Vis det lige til mig. Det her. Okay, jeg vil sige det. Det er Albert Dyrlund. Hej. Hej. Se, drengen, hun kendte kun mig. Det er klart. Hvorfor? Du er da den lækre. Åh, oh, tak, homie. Du ser fandme fedt. Tak, i lige måde, mand. Okay, vi tager den næste plads. Det er The Boys. Vi skal ind til The Boys nu. Jamen, han er nu. Hvor går de hen? De skrider for dig. Kom. Så skrider gutterne, altså. De gider ikke være sammen med os. Nej. Hvorfor? Flækker og Ralle nu. Tag ham, mand. Tag ham. Take him. Så laver vi lige en timelapse, hvor jeg bare sidder helt i København. Det er livestream. Mm. Man lunde den op, hvad? Hvor er det? Det er lidt synd. Sidder Albert bare der alene. Alle gutterne er herovre, men Albert er bare alene for sig selv. Tuk. Vi venter lige med at gøre det, drenge. Okay. Vi skal lige være klar. Okay, det er ingen challenge. Lidt ligesom Bean Boozle, bare... Vinderne er Oscar! Hvorfor vandt jeg? Den er ikke særlig stærk i dag. Det kan vi ikke stede nu, vi vil magte. Albert, han skal give den gas til The Voice i aften, og så vil jeg fyre et fucking spurt beat af nu.
Prøv lige at slappe af. Min lillebror er virkelig stor fan af alle sammen. Kæft, du er god til det der. Hashtag nemt. Jeg snakker altså også dansk. Det er første gang Armin tager en metro. Nej, det er sgu da. Er det ikke det? Vi har ikke sådan noget her hen i Kolding. Der bruger vi hestevogn. Der bruger I hestevogn. Metro. Det er lige her, Guldtum bliver holdt. Er det her? Det er her, Guldtum er, Armin. Prøv at kigge. Ja, selvfølgelig. Har vi et billede, eller vi? Hvad sker der, Armin? Jeg står og kigger på bonusstof. Åh, Armin! Hvad er det godt for? Men som sagt, det er lige her, der bliver holdt Guldtuben herop, og det bliver kæmpe stort. Hvis I ikke har været inde og stemme, så gør det, og alt det der nu. Er ikke fest endnu? Ikke endnu, men om lidt. Om lidt. Hvad siger Jonas? Det er fucking hyggeligt. Atan, han har fået kjole på. Atan, hvad fanden er det, der sker? Jeg har noget nyt inden for Fashion World. Atan, han er Fashion World på gik, der er kjole på. Hvad synes du om det, Jonas? Passer mig godt til personen. Kan du lide Atans outfit? Jeg synes, det er så fedt.